Okay, jeg har kokole sive kanel. Så jeg ser efter, at jeg kan lide den også. Dufter også meget kanel. Så kan vi se, at jeg kan lide den. Det smager rigtig godt. Det smager ligesom, at der er kul med hirsegrød. Det er svært næsten som sådan. Det er gudkæld, ja. Ny fil igen næste uge.